Det første du gør er at indtaste dit brugernavn og derefter dit password. Så trykker du på login med musen, og så er vi inde i systemet. Derefter vælges ny booking. Så går vi ind og vælger sprog, og i det her tilfælde vælger vi tyrkisk. Og husk at sætte bookingtype til fremmøde. Så tager vi en varighed, det er 60 minutter i det her tilfælde. Og vi vælger en dato, vi vil have tolkningen på, den 24.01.2013. Og derefter et ønsket tidspunkt kl. 10. Husk kolon 00 bagved. Så tager vi en ny søgning, og der kommer en tolke frem. Altså man købte den ledig den 24.01.10.30 til 17. Så der er ikke lige nogen kl. 10, men det kan vi godt leve med. Vi vælger hende, trykker OK. CPR-nummer indtastes, og det er borgerens CPR-nummer. Og derefter navnet på borgeren. Så hvis det er din afdelingsadresse, tolken skal møde på, jamen så tryk på pæren til højre. Og hvis det er et hjemmebesøg eller en anden adresse, I skal mødes på, jamen så indtaster du den manuelt i systemet. I det her tilfælde, der laver vi et hjemmebesøg. Og så er der ellers mulighed for at indtaste oplysninger til tolken nede under adressen. For eksempel vent udenfor døren, eller mit telefonnummer, hvis du har en mobiltelefon, som tolken kan ringe på, hvis nu at vedkommende bliver forsinket, eller noget i den retning. Hvis du vil have en bekræftelse på e-mail, sæt flueben og tryk ellers OK. Så får vi et resumé af bookingen. Derefter accepterer du restriktionerne for afbestilling og trykker OK i øverste højre hjørne, og så er bookingen gennemført. Det kan vi se hernede i Booking søgeresultat, at den står hernede og har status booket. Hvis du vil udvide din søgning, det vil sige, at du har flere aftaler, du har booket, jamen så kan du udvide den her for eksempel til den 30.4. Og hvis du vil aflyse, trykker du på pæren til venstre, og der kommer en dialogboks op, om du er sikker. Hvis du er det, trykker du OK, og så er aftalen aflyst, og der kan aflyses helt hen til samtalens begyndelse. Dernæst logger vi ud, og så er vi færdige.